hvad kampen den, ja, hvad den kommer til at ende. Her er måske en aflevering i dybden til Emil Ries, som opsnapper den ind i feltet. Smålet og kasse! 1-0 til Randers FC. Det er et glimrende mål, sat ind af Emil Ries. Det er en fantastisk millimeter præcis aflevering i dybden. Og ja, så tager han den sgu også godt ned, Emil Ries, i feltet der, og sparker resolut ved forreste stolpe. Rømer, som jo som sædvanligt næsten altid gør det godt inden på den centrale. Så kommer der en lang afslutning langt udefra her, den går i mål! Vito Mistrati, mega langt udefra her. Jamen, han trykker simpelthen bare til ladret. Vito Mistrati gør det til 2-0 til Randers FC. Hold da kæft for en kasse. Ja, undskyld, jeg banner, men det er altså godt trykket af udefra det der. Der var sgu ikke så meget slinger i valsen der. Han trykker simpelthen bare til ladret. Det er altså anden halvleg ved gang i her, hvor det kan blive til et fint angreb måske for Vendsyssel. Der bliver trykket af for distancen. Det er en fucking fantastisk kasse der af Vendsyssels Emmanuel Ugude. Fantastisk mål af Ugude der, som lige ja, drejer 180 grader rundt om sig selv, og så, ja, så kryller han simpelthen over hjørnet. Uden chance for en sagsløs Patrick Karlgren i målet der. Nu står der altså 2-1 her på Kefjords Park, Randers.